Tjek det helt nye Altella merch ud og få din helt egen Altella hoodie, kasket eller t-shirt. Følg linket til shoppen i beskrivelsen og bestil allerede i dag. Hallo, det er Kompeti her, og velkommen til Nordpolen, hvor jeg håber, at jeres dag er blevet tilfredse til min familie. Den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle det? Vi skal hjælpe julemanden. Vi skal hjælpe julemanden med at blive klar til jul, fordi julemanden har et travlt, og alle nisserne er syge. Vi kan se ham herovre, han er syg. Så vi kan ikke zoome. Okay, det kan vi godt. Så ham herovre, han er syg. Du kan se på ham. Han har en stor økse. Han er en lille smule syg. Han har det virkelig ikke særlig godt. Hvad kan vi med F? Vi kan trykke help. Okay, hvad kan du hjælpe, nisse? Fordi jeg er kun 11 rekrut. Jeg ved ikke noget som helst. Velkommen til træfarmen. Det er dit job at stave træerne ned og gøre dem klar til dekoration. Så det her, det er juletræer. Så kan vi aflevere. Wow, så kommer rød træet deroppe i. Okay, og så kan vi dekorere det her. Der er også et sted, man kan lave økser. Vi kan købe nye økser. Oh yeah. Det er en julesimulator. Christmas simulator. Okay. Den økse kan vi købe. Hvad for en kan vi mere købe? Den kan vi ikke købe nu. Den er gratis. Har vi den nu? Jeg føler lidt, jeg burde have den nu. Har jeg? Okay, det kan være, vi har den nu. Lad os prøve at gå hen til et træ og se, hvad der sker. Vi går hen til det her træ. Så har vi øksen. Ja, yeah, se på der. Vi har øksen. Okay, hvordan virker det her? Yeah, det er stress. Nu. Vi kan fælde det nu. Tror jeg. Oh my god. Den er 450. Vi skal ned fra 5 til... vi skal ned til 0. Er der ikke et lille træ? Skal vi fælde det her gigant... Skal vi fælde det her kæmpe træ? Er det det, vi skal? Skal vi fælde det gigantiske juletræ? Hvad nu står der for det i hovedet? Wow, hvor er det stort, det her juletræ. Hvordan skal vi nogensinde få fældet det her? Okay, det går fint. Det går fremad. Jeg håber, vi får sygt mange penge for det her juletræ. Jeg ved ikke, hvor mange penge juletræ koster, men jeg håber, vi får nok for penge for det her, til vi kan købe en bedre økse, fordi det her... Jeg kunne lige så godt bruge en blyant. Jeg kunne lige så godt bruge en blyant til at fælde det her træ. Wow. Det kan også være, at vi ikke skulle starte med juletræet måske. Det kan være, der var noget andet, vi ellers skulle starte med. Nu har vi altså fældet det her træ. Han har gjort det. Det er mit træ. Jeg har det der. Okay, så afleverer vi det herover. Kom nu, træ. Sker der? Vi har gjort det. Vi har gjort det. Glædelig jul alle sammen. Så bliver det jul alligevel. Hvor mange penge fik vi? 67. Det lyder ikke særlig mange. Wow. Du har fældet det der træ. Det er meget federe end mit. Kan jeg få det? This is super punch tree. Jeg ville have haft det. Okay, så det kunne vi ikke. Workshoppen. Hvad kan vi derovre? Kan vi lave noget herovre? Kan vi lave... enter workshop. This is not your vehicle. Det vil jeg heller ikke. Jeg vil enter workshop. Sådan. Han har gjort det. Hvad kan vi herinde? Vi må ikke holde mere end 20 minutters pause. Okay, så det er max, vi må holde. Hvad kan man her? Kan jeg hive den der? Hey, Mr. Rustin, hvad skal man? Jeg er forvirret. Det kunne man ikke gøre noget. Okay, vi spørger elveren herovre. Ja, han vinker. Hey, hvad sker der? Hvordan går man det her? Det kunne godt tænke mig at vide. Welcome to the workshop. Your job here is to make toys. Vi skal lave legetøj. Først skal du aktivere legetøjsmaskinen, og så skal du vælge, hvad for en slags legetøj du godt kunne tænke dig at lave. Når du har lavet et legetøj, så kan du se, eller når du har valgt et legetøj, så kan du se, hvad for nogle materialer du skal bruge. Og så skal du hente materialerne, og så skal du gøre det, indtil du har lavet legetøjet. Oh my god. Folk ønsker sig alt muligt stof. Okay, hvordan gør vi? Vi går herover først. Så kan vi vælge, vi kan kun vælge tier 1. Det er fint nok. Vi skal bruge 2 printplader, 2 plastik og 3 metal. Okay, så metal herover. Lad os starte med den. Der er meget metal der. Har vi taget en? Grab metal. Sådan, nu har vi metal. God, den er stor. Hvad er det, vi laver? Er vi ved at lave en jetpack? Er der nogen, der har ønsket sig en jet? Der er et eller andet barn, der ønsker sig en jetpack. Det kan jeg godt forstå, men jeg synes måske lige, det er i overkanten at give ham en jetpack. Så skal vi have plads. Vi skal have dem med os. Hallo? Det er sådan nogle printplader. Fedt, ja! Sådan der. Dem har vi en eller anden ud af 2 nu. Vi skal have en mere. Sådan der. Total juleagtigt der. Det her, det er det, nisserne gør. Det er det, nisserne plejer at gøre, ikke også? Og nu er det os, der skal gøre det, fordi der er ikke nogen nisser lige nu, åbenbart. De er alle sammen syge. Plastik. Der er plastik herovre. Vi skal have 2 af dem. Hvorfor kan jeg ikke have mere end 1? Jeg føler, at jeg burde kunne have en i hver hånd. Sådan der. Mangler vi den sidste. Vi mangler den sidste plastik. Er I klar? Han har gjort det. Vi har... sidder fast. Vi har plastik nu, og så kan vi lave noget legetøj. Er I klar? Okay, hvad gør vi så? Du er nu level 1! Det der! Min jetpack! Hvem skal pakke den ind? Hallo? Jeg vil lege med den! Jeg har lige lavet den! Wow! Okay, fedt! Men nu har vi 102 coins! Kan vi lave andet? Nej, vi skal lave level 10 for at lave det næste stykke legetøj! Okay, men nu laver vi noget andet! Nu laver vi en anden ting. Okay, så vi skal bruge 1 metal nu. Det er... Så skal vi bruge fabric. Det er sådan noget stof. Det har vi herovre. Vi har altså ikke stof, men sådan noget stof, man bruger til tøj og sådan noget, ikke også? Det har vi herovre. Nu skal vi bruge 3. Wow. Okay, sådan 1.
Og jeg håber, der er nogen, der bliver glad. Jeg håber, der er nogen, der bliver glad for den her, fordi Jesus Christ, den kommer til at være svær at lave, mand. Wow. Okay, to. Og så en mere af dem, og så to plastik. Og så har vi gjort det. Okay, sådan den der. Grab fabric. Han har gjort det. Er I klar? Er I klar? Vi er ikke færdige nu. Fordi vi er ikke klar. Vi er ikke klar nu. Vi er ikke klar nu. Vi er færdige lige om lidt. Vi mangler to stykker plastik. Så har vi to stykker plastik. Sådan den der. Ja, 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 ja. Kan vi bare lave den her måske? Vi kan aldrig lave den der i hvert fald. En plastik tilbage. Er I klar? Vi skal se det, vi laver nu. Den her gang, så skal den ikke slippe væk fra os. Vi skal se præcis, hvad der er, vi laver nu. Sådan den der. Der kommer den her. Ja, der var den. Det er en rygsæk. Vi har lavet sådan en vandrerygsæk. Wow. Okay, vi har 132 coins nu. Jesus Christ. Og så det her nede, det er levels. Vi skal have level 10, før vi kan lave nyt legetøj. Jesus Christ. Er du? Jeg får en kælk i hovedet. Gå væk. Okay, så herinde skal man dekorere juletræerne. Jeg ved ikke helt, hvordan man gør nu, om vi har nok level. Velkommen til der, hvor du dekorerer juletræerne. Okay. Start med at finde et træ, du kan dekorere. Okay, det vil vi gøre. Så skal du putte dekorationer på, som du godt kunne tænke dig. Når du er færdig, så skal du... Er du færdig? Okay. Det ved jeg ikke, om jeg bliver god til. Vi skal dekorere det til... Vi skal være level 10, før vi kan dekorere træer! Det kunne han godt have skrevet på et skilt udenfor. Det kunne han ærligt talt godt have skrevet på et skilt udenfor, fordi det synes jeg, det er lidt tarveligt. Vi er level 10, før vi kan dekorere træer. Jesus Christ, vi er kun level 2. Level 2. Prøv at se her. Der er en, der har fældet 5020 træer. Hey, oh death har fældet 5020 træer. Der var bare lige slap af. Global opvarmning er altså noget. Vi har brug for at have en skov til vores børnebørn også, ikke også? Nu er der ikke noget, han fælder 5020 træer. Lad os prøve at gå herhen på postkontoret. Herinde kan man sortere breve. Vi skal garanteret være level 200 herinde. Hvad level skal vi være for det her? Står der ikke noget om? Vi gør det. Prøv at se alle brevene til julemanden. Kan vi gøre det? Han har et brev nu! Okay. Så det skal herover. Oh god, hvordan gør vi det? Nice! Var det det? Nice! Så går vi derover med det. Ah, jeg ser det! Vi tager brevene, og så står der nogle ønsker på, og så skal vi finde ud af, om den, der har sendt brevet, har været uartig, eller om han har været artig. Og så skal det jo... Så i den her kommer man over til maskinen, der bestemmer, om han har været artig eller uartig. Har man været artig, ham her, eller hende her? Og så putter vi den derover. Ah, det er smart. Okay. Så har alle bare været artig, eller? Han har også været artig. Nice. Easy peasy, lad mig skulle sige. Det er ret dæbt at sortere breve. Hvor mange penge får vi for det? Lad os prøve at se. Vi har 289 monetos lige nu. Hallo, giv mig et brev, mand. Sådan den er. Jeg har 289 monetos. Uartig! Hvorfor er der ikke nogen gaver her? Sådan der. Vi får 10 coins per gang. Wow, det er ikke særlig meget. Vi skal bruge 1700 coins for at få en ny hakke. For at få en ny, sådan en. Hvad det hedder? En økse! Vi skal bruge 1700 coins for at få en ny økse. Jesus Christ. Okay, så har alle bare været artige her. Alle har bare været artige. Der har været en, der har været uartig. Opfør børn som virkelig så pænt i virkeligheden. Det tror jeg næsten ikke. Brug med alle de mobbevideoer og sådan noget, vi har lavet. Der må være nogen derude, som har været uartig. Sådan, der var en af dem. Det er en af dem, der mobber. Der har været uartig herovre. Så nope. Ingen gaver til. Så fandt for ikke nogen gaver. Ingen gaver til ham eller hende. Sådan der. Ham her eller hende har været uartig. Hvem er de fra? Jeg kunne godt tænke mig, der stod noget om, hvad de ønskede sig. Og hvem de var fra brevene. Så stod den. Okay, så det her brev, det er fra Ludvig. Ludvig på 7 år fra Herning. Har du været uartig eller artig? Ludvig! Du har været uartig. Hvad sker der, Ludvig? Nu er vi nødt til at putte det her over, så får du ikke nogen julegaver. Så tager vi det næste brev. Det næste brev er fra Amalie. Har Amalie fra Herlev været uartig eller artig? Amalie, hvad sker der? Jeg troede lige, at den var safe. Jesus Christ. Okay, Amalie, du har også været uartig. Så den her, den er fra Fabian. Okay, jeg tør næsten ikke kigge Fabian. Fabian på 8 år. Har du været uartig eller artig? Lad os prøve at kigge en gang. Fabian. Hvad sker der? Tre uartige træk. Fabian, Amalie og Ludvig. Okay, nu kommer der en sikker vinder. Det her, det er fra Noah. Og der er ikke nogen, der nogensinde har heddet Noah, som ikke har opført sig pænt. Se, bare der. Noah, han er en god dreng. Værsgo, Noah. Sådan. Så Noah er en god dreng. Noah får gaver. Ludvig og Bastian og Fabian og Amalie. Der, hvad sker der? Jesus Christ. Alle har bare været uartige her, mand. Okay, hvad laver vi? Stadig kun level 2. Hvor meget experience får vi for at lave en af dem her? Lad os lige prøve at se det. Vi er på 151 nu. Uartig igen. Jesus Christ, mand. Okay, går vi herover. Vi får ikke særlig meget. Vi får kun 5, eller... Vi fik kun 5. Okay, giv mig et brev. Okay, hvad meget får for det her? Nice. Okay, fra 157 til 62, så vi får 5 per gang. Så 2 brev mere, så stiger vi i level. Er I klar? 2 brev mere. Uartig, det var utroligt. Da vi startede, var næsten alle artige. Og nu, hvor vi der er færdige, så er alle sammen bare uartige. Jeg forstår det ikke.
Men ja, okay, det giver god mening med alle dem, der mobber og sådan noget. Døh, var en mobber igen. Det her, det er Dennis. Dennis, over i Wally Box med dig. Nu er level 3. Ja, jeg er ked af at sige det, men det her, det er en mega kedelig job. Ja, jeg er ked af at sige, jeg fortæller næsten, hvad der er op og ned. Men det her job, Nisse, det kan få mig altså ikke til at gøre. Det var pænt kedeligt. Prøv at se de her døre. De er lige så store som mig. Man åbner den med hovedet. Ah! Vi får den lige i bøtten. Okay, lad os finde noget federe at lave. Vi gider ikke være postbud. Hvad sker der? Tror I, de vil lade sådan en level 3'er som mig være med til at pakke gaver ind? Jeg håber lidt. Jeg er keeper serveren. Der er slet ikke nogen, der er oppe på level 10 nu. Level 10 er sådan ret højt. Og det, man skal være level 10 for at dekorere træerne. Det var bare meget, meget vigtigt. Man skal være meget dygtig for at få lov til at hjælpe træerne. Og du skal være level 10 for at lave tager 2 legetøj. Hvad sker der? Jeg har lavet en jetpack som det allerførste. Det er da okay. Det, altså, hvor meget mere kompliceret kan det blive? Lad os prøve at gå ind i gaverummet og se, om vi kan hjælpe med noget her. Lad os spørge elveren først. Lad os kigge først. Der er en, der har pakket 16.215 gaver. Hvad sker der? YT into place? Jesus Christ, man. Det er mange gaver. Han er hacks. Han er mega meget hacks. Vi spørger Frederik herovre. Det her er gaverummet. Du har samlet gaver op her, som skal afleveres til husene. What? Jeg troede, du skulle pakke gaver ind. Øjeblik. Skal vi aflevere gaverne? Og det er helt sikkert ikke level nok til. Level 20! Wow, det er overhovedet ikke. Jeg troede, vi skulle pakke dem ind. Hvad skal vi? Hvad står det? Enter gift. Okay, gift room. Hallo, gå væk, dum kælk. Hvordan får jeg en kælk? Vehicle job. Vi skal over en kælk. Vi skal over en kælk, så. Der er også alt det her. Vi aner ikke, hvad der er dernede. Jeg har kun været her. Nu ser vi lige. Hvad kan man lave inde i gift bag shoppen? Hvad er det her? Tiny bag? 1500 for nummer 2 small bag. Okay, så hen kan man købe. Jeg har en kasse på. Det er slet ikke set. Kan jeg tage den her? Er det min nu? This is not your vehicle. Så vil jeg da bare ikke have den. Okay, det her title shop. Hvad kan man herinde? Elf recruit. Vi kan købe en ny titel. Vi kan få Novi sorter, fordi vi har sorteret 10 breve. Den kan vi ikke få. Er der andre, vi kan få? Pro sorter, legendary sorter. Lumberjack. Novi, den kan... Kan vi få den her? Vi har ikke fældet 10 træer. Hvorfor til den? Jeg har fældet 10 træer. Har jeg overhovedet ikke? Not enough tyst. Okay, så kan vi heller ikke. Men vi kan få den her i hvert fald. Novi sorter. Den har vi nu. Se på den her. Vi stiger i graderne. Vi stiger mega meget i graderne. Vi skal have en kælt nu. Nu stopper det. Hvis ikke jeg kan få en kælt nu, så hisser mig op. Hvis der er noget, jeg altid ønsker mig, så er det en kælt. Estrella Gameplays. Skal jeg vise dig, hvordan man får en kælt? Okay, jeg kan ikke vise det. Jeg ved det faktisk ikke. Det er et godt spørgsmål. Det er sådan noget. Hvordan kom... Hallo? Der. Den var der. Der. Han har gjort det. 2000! Wow, det er mange monitors. Det er mange monitors. Jeg føler lidt, vi har brug for en kælk. Vi vil gerne ned og se, hvad det der nede er for noget. Hvad der? Vi skal have en kælk. På den ene eller anden måde, så får Komgina altså en kælk nu. Det vil jeg bare lige sige. Det er buy, not enough coins. Ja. Hvad koster coins? Kan vi... Wow. Det koster mange. Det koster monitors. Okay, kan vi få den her? Jeg har ikke særlig mange robux tilbage. Vi kan godt se, det er problemet, vi har ikke særlig mange robux, men vi kan godt give købe, så vi har 2000, ikke også? Vi køber, så vi har 2000. Sådan den her, fordi så kan vi købe kælken. Kan vi købe en til? Det er den sidste, vi kan købe. Så nu kan vi ikke købe mere. Overhovedet. Nogensinde. Vi er løbet tør for Robux. Men prøv at se her. Er jeg klar? Giv mig den. Vi køber kælken. Han har gjort det. Hvor den så henne? Er det min, det der? This is not your... Okay, fedt. Hvor blev den af? Man klikker der. Spawn. Og så er den... Jeg ved ikke, hvor den er så. Hallo? Der er bare kælke alle steder. Hvad for... Hvordan ved jeg, hvad den er min? Jeg har lige trykket spawn, skal de være her et eller andet sted, mand? Kælk. Jeg har fundet den! Det er min kælk der. Giv den gas, den er helt vildt langsom. Kør nu, kælk. Kør! Den er sygt langsom. Hvordan kan den noget køre, når det ikke går nedad? Okay, men nu har vi kælken. Det betyder, at vi kan tage hernede og tjekke det her ud ned. Jeg har på fornemmelsen, at det hernede er der, hvor man måske afleverer gaver. Hey, basmand, hvad sker der? Frederik, velkommen til byen. Her kan du aflevere gaver til husene. Men det kan jeg ikke. Det er alt for lav level til. Vi skal være level 10, før vi kan det. Nej, det er min kælk. Min kælk. Han vil have min kælk. Alle kan se, den fede kælk, jeg har her. Okay, så her afleverer vi gaverne. Men der skal vi først være level 10. Det er en meget betroet opgave. Før vi kan få lov til at hjælpe julemanden, skal vi først være level 10. Det er vi bare overhovedet ikke tæt på at være nu. Så kravler man op her. Se her. Så kravler man op her, så ned ad skorstenen. Tror ikke det? Hvordan gør det? Climb chimney. Vi er inde i folks hus, du. Vi har ikke nogen gaver med, så er vi bare en indbrudstyv, jo. Har de noget, vi kan stjæle? Har de noget stof? Hvad er det der? Hvad?
en eller anden forklare mig, hvad det er, de har under deres fjernsyn derovre. Det forstår jeg. De har et fjernsyn der, det er fint. Men hvad er det dernede? Det forstår jeg ikke. I don't even know. Hvordan kommer vi ud igen? Ikke den vej. Vi kommer ud gennem... Vi kan ikke, der er ild i! Jeg kan ikke kravle op, mens der er ild i! Kunne vi godt. Alle sammen slappe af, det kunne vi godt. Okay, vi er næsten level 5 nu. Og kom kigge ind om alt det her lige på eventyr for at finde ud af, hvad man ellers kan lave her i spillet. Fordi det kommer til at tage ret lang tid at blive level 10. Jeg har lige prøvet at bare give den gas. Bare sortere breve, indtil der sker noget. Og ved I hvad? Det kommer til at tage sygt lang tid at blive level 10 i det her spil. Det må næsten være en fejl. Det kan næsten ikke... Vi kan ikke komme derind. Vi kan ikke komme ind der. Det ligner en kirke. Vi kan ikke komme ind i kirken. Men prøv at se, der er kun én anden på serveren, der er level 10 eller derover. Jeg tænker, at de er nødt til at gøre det, så det går hurtigere at blive level 10. Jeg ved ikke, hvad der er nemmest. Jeg har prøvet at sortere breve, så vi har sorteret en hel del breve. Jeg ved ikke, om måske træerne er bedst. Og se, der er nogle træer, vi ikke kan tage. Det her træ for eksempel, det kan vi ikke tage. Der skal vi bruge en federe økse. Med medium vi skal være level 10! Vi skal ikke engang bruge en federe økse. Vi skal være level 10. Men der er 10 her træer, der er 500. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har mindre end det. Se, det der træ derovre, det ser mindre ud, gør det ikke? Er du en lille bitte træ? Kan vi overhovedet fælde dig? Vi kan godt fælde dig. Eller hvad? Jo, vi kan godt fælde det. Men det ser ud som om, der er det samme i. Altså, der er også det her 500 liv, det her træ også. Det er 500 liv, det lyder som om, vi dræber træet. Det gør vi jo teknisk set også. Altså, vi slagter træet. Det vil være forkert at sige. Vi smadrer træet. Vi flækker træet. Det er heller ikke helt forkert at sige. Hey, hvad sker der? Gå med dit træ. Tie tree. Det er ikke mit træ, det der. Gå væk. Stor fed træ. Okay, så jeg tror måske juletræerne er det bedste bud for at få mange levels. Jeg ved det ikke. Jeg synes brevene, de giver sådan 7, 8, 9 eller nogle gange 10 experience, hvor sådan en juletræ her giver. Lad os prøve at se, hvor meget vi får for sådan et træ her. Det er sådan lidt forskelligt, hvor præcis hvor meget man får for det, men det er tæt på det samme hver gang. Der fik vi. Jeg så det ikke. God damn it, jeg så det ikke. Okay, hvor du var. Så tager vi det her træ. Det er også mit, ikke? Det er også mit der. Du kan godt gå væk, Malte. Det er ikke det træ der. Kan han hjælpe med det? Hvad nu, hvis han tager det? Kan han bøffe det? Kan han bøffe mit træ? Han bøffer så meget mit træ, gør han, ikke? Men lad du tænke dig at bøffe mit træ? Det er mega meget mit træ, der. Hvad ville julemanden have gjort? Sådan, han giver bare den op med. Sådan. Hvad ville julemanden have gjort, hvis der er nogen, der stjæler hans træ? Det er så et spørgsmål. Okay, vi har 394. Vi fik 15! Det svarer til 2 breve, jo! Så, det er slet ikke nok. Det kan vi ikke tage, det der træ. Det kan vi level 10. Kan vi tage det? Det kan vi ikke tage. Det kan bare være level 10. Oh god. De er ikke store nok, de der træer. Det der. Nope. Det der. Nope. Okay. Så jeg ved ikke, hvad der er bedst. Om det er brevene, eller om det er legetøjet. Legetøjet er sådan lidt... Nogle gange giver sådan op til 27 er det højeste, jeg har fået experience den. Men jeg ved ikke, om det er meget sådan i forhold til... Altså, det er jo stadig kun 4 breve eller sådan noget, også? Så jeg tror stadigvæk lidt, at brevene er det bedste bud. Selvom det bliver bare meget hurtigt. Meget trivielt at finde ud af, hvem der har været artig, og hvem der har været sød. Der er en, der har været artig her i hvert fald. Det er nok Beate. Beate har været artig, ikke også? Denne her, det er for Tristan. Tristan, hvad har du været? Tristan, hvad sker der? Ej, nej. Tristan, det går bare slet ikke. Ingen gave til Tristan. Se, vi er level 5 nu. Og hvor meget skal vi bruge for at få en level mere? Vi skal bruge... Okay, når det igen. Hvor meget får vi? Vi har 418. Lad os prøve at aflevere den herovre. Vi fik 2 experience! Det er jo natter. Det er jo ingenting. Igen. Får vi også 2 for den? Får vi 2 hver gang? Det er så spørgsmålet. Får vi 2 hver gang? Eller? Der fik vi 6 experience. Det er lidt mere. Så jeg tror lige nu, der går vi efter at få 1700 penge. Fordi hvis 1700 penge, så kan vi købe en bedre økse. Og det kan være den bedre økse, vi gør, at vi bare kan fælde træer lynhurtigt. Lynhurtigt, ikke også? Så hvis vi kan fælde træerne lynhurtigt og bare slagte træer løs, så kan det være, at vi kan hurtigt komme op i level 10 måske. Jeg tror, det skal være vejen. Vi burde nok ikke have brugt pengene på en kælk, men i stedet for at bruge pengene på en ny økse, det tror jeg muligvis havde været et bedre valg. Fordi kælken, det kan vi ikke rigtig bruge til så meget nu. Den er meget fin og alt muligt, men det er ikke så meget værd nu. Så der er 10 for den der. Okay, vi har aldrig sidste brev. Det sidste brev, det her, det bliver brevet, som bestemmer, om det bliver en god eller en dårlig jul. Og det bliver åbenbart en dårlig jul, fordi... Hvem er det her? Hvem er det fra øjeblik? Jeg prøver at læse det, jeg kan ikke se det. Den er fra Sebastian. Sebastian, du har været uartig. Hvad sker der? Det er ikke i orden. Se nu der. Nu bliver det en dårlig jul. For man, vi kan stadig nu få en god jul, selvom Sebastian har været uartig, ikke også? Så vi har gjort det. Vi har tjekket spillet ud. Jeg tror, det er sådan et spil, som kommer hvert jul. I kan tjekke det ud. Der er links til det i beskrivelsen lige nedenunder, hvis I selv vil ind. Og jule i The North Pole Simulator. Og hvis I godt kunne lide videoen, og godt kunne tænke jer flere sådan julespil her på kanalen, så kan I vise det simpelthen ved at trykke på like-knappen. Tryk på like-knappen for jul. Og smid en kommentar og fortæl mig, hvad du synes. Tak for det, som er. Jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste video.